Jeg tror, vi har sagt det flere gange. Man kan godt have en plan, og så laver man den om. Og det synes jeg, der er ret væsentligt, når man sejler, at man er ligesom villig til at sige, jamen, vi laver noget nyt i dag. Og vi havde egentlig tænkt, at vi skulle til Dyvig og ligge der hen over natten. Men så sejlede vi her i Alssund, og vi kunne se, at der var sådan en flot skov herinde ved siden af. Den hedder, jeg kan ikke rigtig, Sotrup eller Sottrup, Storskov. Og den lærer fra vestenvinden. Og det var egentlig ret flot og stille herinde. Og så tænkte jeg, hvad sådan, der ligger lige en DS-bøje der. Og så lavede vi planen om. Der kommer sådan nogle kastevinde ind imellem, ikke? Men de skulle komme fra en vestlig-agtig retning. Og der ligger vi altså i læ fra skoven af. Så nu ligger vi her i stedet for. Og det tror jeg faktisk er en god beslutning. For os handler det ikke om at opleve verden, men om at opleve den verden, vi lever i. For selvom vejret godt kan være omskifteligt, står oplevelserne i kø, så snart du har sluppet fortøjningerne. Det her er På tur med Klan. Jeg tror den her ankerplads, den kan et eller andet. Måske både fordi den var lidt uventet, men de ankerpladser, vi har oplevet, hvor man kan ligge helt op ad en skov, altså det giver altså et eller andet helt specielt. Vi kan ligesom herfra, hvor vi ligger, der kan vi jo ligesom høre, skovens lyde. Så det er ligesom at være inde i nærmest en lille sø. Og hvis man så kigger ud til den anden side, jamen, så er alle de her sejlbåde, der er på vej til og fra ferie igennem Alssund, den ligger vi også sådan ret tæt på. Det er ret hyggeligt her. Senere på eftermiddagen, der tror jeg, vi pakker gummibåden ud, og så ser vi efter, om vi kan komme i land et eller andet sted. Ulempen det ved, når man ligger ved sådan en skov, så er det, der ligger tit sådan et lag af siv, så man ikke rigtig kan komme ind til selve skoven. Men det burde være muligt. Sasha har undersøgt stedet her, og det er faktisk lige her, at tyskerne, de gik over Alssund, eller ikke gik over, de blev sejlet over Alssund. Så hvis de har mulighed for det dengang, jamen så kan vi også. Og så kom der lige et par marsvin, som vi også kunne se her fra ankerpladsen. Det er vores helt klare anbefaling, at hvis man er lidt i tvivl om sit ankergrej, det egentlig kan holde, altså prøver man at søge de her ankerbøjer. Altså, man skal simpelthen ikke undlade sig de her oplevelser, der er ved at ligge herude. Og med mindre at det kommer en orkan, så skal de nok holde. Det er klart, der er en masse skrækhistorier med, at ankergrejet, de slet ikke kan holde, og man kun kan stole på sit eget. Men altså jeg vil sige, hvis du ligger der på en DT-bøje eller en DS-bøje, så skal de nok holde, medmindre du har en båd, der er kæmpe stor. Det kan du trygt gøre. Og så er det bare med at komme herud og så nyde det. Vi har ligget for anker et par timer, imens vinden den er taget kraftigt af. Så har vi pumpet gummibåden op, fået spist aftensmad, og så har Dennis og jeg taget lige omkring hjørnet her på skoven og kommet ind til noget, der er rigtig spændende. Så det skal vi hen og tjekke ud nu. Vi har nemlig sejlet ind til der, hvor de har genskabt Nydamsbåden.
Nydamsbåden blev bygget i 320 efter Kristi, og den blev sænket 20 års tid senere inde i en mose. Det originale Nydamskib, det står i dag på et museum i Slesvig. Men her i Danmark, der valgte man simpelthen at genopbygge det. Så fra 2008 til 2013, der genopbyggede man det herude. Det kostede 21.000 mandetimer at bygge det. Så det er noget et stykke. Og det, jeg synes, der er fedt ved det, det er jo ikke noget, staten har betalt. Det er ikke noget, kommunerne har betalt. De har været med til at støtte det, men det er faktisk ganske almindelige danskere, der har været med til at købe et lille stykke af den, og så få en lille træklods, for ligesom at sige, jeg har været med til at støtte bygningen af det her. Og så plus de bygninger her, der er bygget omkring, det er altså også bygget i samme stil. Så det var jo sådan lidt, vi fik øje på den her ankerbøj, og så lagde vi os ude, og så var det det. En gang med, når man så tager sådan en spontan beslutning, så er den faktisk bedre, end man har regnet med. Det er ikke fordi Dyvig er et virkelig slemt sted. Det er et virkelig skønt sted. Vi har været der før, og der er dejligt i Dyvig. Men lige her, jamen lige omkring hjørnet, der har jeg jo set skibet. Men lige ud fra vores båd har været, der i 1864, den 29. juni kl. 2 om natten, der var ca. 20.000 preussere, der blev sendt herfra, og så lige over på den anden side over til Als. Det vil sige, at kl. 2 om natten havde de sørget for, at der stod kanoner her på kysten, og så 300 meter længere hernede, der satte de båden i, og så med kanonild, så sendte de 20.000 mand over på den anden side. Så her, der har været fyldt med preussere kl. 2 om natten, der skulle læse over sundet. Grunden til, at det skete i juni måned i 1864, det var faktisk på grund af fredsforhandlingerne imellem preusserne og danskerne. De brød simpelthen sammen i London. Derfor valgte preusserne med over 95 både søsætte dem på ramper eller dem her, og så sejle over på den anden side. Faktisk meget kort tid fik de overvundet den danske hær, der trak ned på Sydals, så der gjorde, at de danske tropper de vendte over Fyn og stiger afsted derude. Og så kom der endelig fred. Men 20.000 mand på 2 timers tid, der har krydset det her, det er jo et helt sindssygt antal soldater. De ville vinde. Det ville de, og det gjorde de. Så mistede vi Syddanmark. Vi ligger jo ved den her ankerbøje her ved skoven, og selvom der har været vestenvind, er det meget sjældent, at vi har vendt den rigtige vej. Altså hvis man sådan ligesom skulle følge vestenvind, jamen så vil vi have røven ud den vej nu. Og det har vi egentlig ikke rigtig gjort. Jeg har faktisk aldrig prøvet at ligge på en ankerbøje, hvor vi har drejet så mange gange rundt på en dag. Og det skyldes, at der har været sådan nogle kastevinde, der kommer ind fra skoven af, og så cirkler de sådan lidt rundt. Så langt hen, den meste af tiden har den vinden kommet fra syd, selvom det reelt er vestenvind. Så vi ligger rundt over det hele. Det er så også det har også gjort, at vi flere gange i løbet af dagen, faktisk rigtig, rigtig mange gange, har ramt ind i bøjen. Og det giver sådan altså det er ikke sådan noget, der laver ridser eller noget, men det giver bare sådan en ordentlig brag. Ikke brag, det banker på båden. Til sidst blev jeg så træt af det, at jeg tænkte, det her, det kommer vi ikke til at kunne leve med, hele natten, fordi at, vi bliver vækket af det, hvis vi har sovet. Og så tænkte jeg, hvad fanden gør man? Fordi det er sådan meget begrænset, hvad man har af muligheder. Jeg blev så træt af det, at jeg simpelthen tog og rodede et hækkeanker ud i protest. Så nu ligger vi simpelthen på en ankerbøje, og så med et hækkeanker. Så slipper vi i hvert fald for at banke på der. Men det havde jeg sgu ikke regnet med. Nu virker det i hvert fald. Nu ligger vi der.
Vi er vågnet op til en helt fantastisk morgen lige her på ankerpladsen. Ikke meget vind, sol, og så til lyden af fuglesang inden for skoven af. Altså, det her, det bliver simpelthen... Så ved jeg, at det bliver en god dag. Nu venter der lige... ja, altså vi er stort set sejlklar, og det er jo fordelen ved at ligge på sådan en ankerbugt. Vi har lige det her hækanker, vi skal have bjerget, og det bliver sådan noget træls mudret arbejde. Men når det er gjort, så kan vi sådan set sejle hen til den næste ankerbugt. Og det er en tur på 15 sømil op til Gennerbugt, hvor vi så skal ligge i nat. Nu skal jeg lige have drukket en kop te og nyt. For lige at fornyde morgenen, ikke? Så tøffer vi stille og roligt afsted. Ingen hastværk. Men for pokker, hvor lært det. Vores gamle gummibåd, den slæbte vi aldrig efter båden, fordi det kunne den ikke. Og det havde vi fundet ud af med erfaring, da vi tabte den første gummibåd af den type nede i Svendborgsund under en tordenby, og den slæbte sig selv under og sprang slæbetorvet, og så vi den aldrig mere. Den nye gummibåd, den er lidt mere besværlig at puste op. Det tager lidt længere tid, og den er lidt tungere og lidt mere uhåndterlig. Det betyder, det er også fordi, den er simpelthen større. Til gengæld slæber den og altså også noget bedre. Og det betyder, at vi altså godt kan slæbe den efter båden. Det er ikke sådan, vi kommer til at slæbe den hele tiden, hele sommerferien. Men en dag som i dag, så er det ikke noget problem. Lige bag ved mig, der er Barsø. Og Barsø er jo en ø, vi aldrig nogensinde har været på, men vi kunne godt tænke os at komme derover. Jeg kan bare ikke rigtig lure, hvordan vi gør det. Havnen, den er meget, meget, meget lille bitte, og jeg tror faktisk ikke engang, vi kan være der. Og jeg kan heller ikke rigtig finde nogle steder, vi sådan rigtig kan ankre op. Så hvis der er nogen, der har nogle idéer om, hvordan man kommer sådan til Barsø med et skib på vores størrelse, så kan I lige skrive en kommentar. I næste afsnit af På tur med Klan besøger vi endnu en ankerbugt. Denne gang er det en, der har været på vores ønskeliste længe, og den skuffer bestemt ikke.